Det er lidt vigtigt, at vi får de penge der, ikke? Jamen, der har været en masse at snakke om min pik i dag, og det synes jeg da er dejligt, når det er positive ord, der kommer ud af munden på folk. Du er også en flot dit. Ja, tak. Jeg er også rimelig glad for den. Jeg så begyndte at lege Frederik ud som mandelude også. Det er altså, så dem der mangler julegaver, ikke? Der er ja, ja. Sindssygt gode gaver. Ja, ja.